Hej. Vi vil arbejde med, hvordan man bruger augmented reality undervisning. Vi vil bruge programmet Aurasme, og så prøve at se nogle af de muligheder, der ligger i Aurasme. Først, hvordan du ser forskellige ting i Aurasme. Aurasme er gratis både at læse med, og i forhold til mange andre, er det faktisk også gratis at lave sine egne små augmented reality oplevelser med. Det fås både til iOS og til Android. Du starter Aurasme ved at trykke på ikonet. Og så er kameraet nu aktiveret. Bemærk de forskellige hjørner her. Det er inden for det hjørne, arbejdsfeltet på Aurasme er. Ikonet hernede kommer vi ikke ind på denne gang, men det er der, du aktiverer de forskellige andre funktioner i selve programmet Aurasme. Du finder nu for eksempel en Rolling Stones CD frem, den der hedder Girl. Der har Rolling Stones valgt, at det er muligt at læse den her med Aurasme. Du anbringer den inden for feltet, og pludselig får du en mystisk cirkel rundt, eller spiral rundt. Det betyder, at du er nu ved at få indlæst selve overlayet ud fra det triggerbillede, som CD'en er. Her kan du se, hvad der dukker op, nemlig en gorilla, og den fortsætter i en lille video her, hvor den bliver brølet og bliver mere og mere tredimensionel, og faktisk til sidst slutter med Rolling Stones musikken. Der er mange andre muligheder med figurer, der er lavet i Aurasme, men det helt spændende er, når du skal til at lave din egen, hvad vi vender tilbage til i en anden video.